Hej alle sammen, velkommen til den her morgensamling. Vi har virkelig glædet os til den her udgave af Hvor Hunden Lander. Hvor vi virkelig glæder os til at skulle mødes med vores gæst i dag. Der er faktisk egentlig ikke meget andet at sige end at præsentere ham, så velkommen til Sigurd Barrett. Tak for det. Det er jo en ære at være med i Hvor Hunden den Lander. Her er vi igen, klar til HHL, for nu er det VK's morgensamling. Victor venter spændt, og Martin han er tændt, for nu er det VK's morgensamling. Asger han har spørgsmål, og han er nu egentlig klar. Andreas er på stolen, og hans slips det sidder smart, i hvert fald sådan nogenlunde. Så alle ting kan ske. Prøv nu selv at se, hvor mon hunden den lander. Yeah! Mange tak for den intro. Ja, og igen velkommen til Sigurd. Tak. Sigurd. Hvorfor sagde I ikke velkommen til Bjørn? Undskyld. Den tager vi lige på igen. Ja, det må lige også sige... Det er rigtigt. Altså, jeg har været til morgensamling mange gange her på VK, og det er meget sådan, hvor man skal have alle med. Så, det er rigtigt. Vi tager den igen. Ja. Velkommen til Sigurd, og velkommen til Bjørn. Vi er meget glade for at have jer med. Ja, og hvordan var det egentlig mødte I hinanden på skolen? Eller? Ja, altså, jeg startede jo her på Viborg Katedrals Skole i 1982. Det er altså i det forrige årtusinde. Og så var der jo nogle søde nogen i klassen. Der var nogle søde drenge, og der var nogle søde piger, og så var der Bjørn. Havde dig og Bjørn samme studieretning? Gik I klasse sammen? Ja, vi gik i samme klasse, det gjorde vi faktisk, men altså, han havde jo bjørnekundskab på udvidet niveau. Og faktisk var det lige her, kan jeg huske, i nogle af de her lokaler, der havde vi musikundervisning dengang. Så var det jo også ret fedt at stifte kendskab med den store klassiske musik her på Viborg Katedralskole. Og Bjørn. Og Bjørn selvfølgelig. Ja. Kan vi lige stoppe med at sige det, som om Bjørn har... Nej, Bremsen har gået på Viborg Katedralskole? Det har den da. Det har den. Den gik det sammen med Sigurd, det har han selv sagt. Altså, tror ikke på, hvad jeg siger? Jo, selvfølgelig. Nå, men han sagde bare lige, at han ikke troede, at Bjørn... Jeg ved heller ikke helt, hvad han snakker om. Det har han ikke. Martin, du bare hold dig til spørgsmålet. Vi kører bare videre til noget. Undskyld, ja. Jeg vil godt stille ham et spørgsmål. Du siger, at der var ikke mange søde piger også. Altså var I til fester sammen? Måske også med Bjørn? Altså... Der var masser af fester. Altså, jeg kan huske, det var sådan helt vildt. Og det var jo både herinde i festsalen. Jeg var med i Minerva, altså festforeningen. Har I den stadigvæk? Det har vi, ja. Ja, jeg har faktisk også været præsident for Minerva. Hold da. Og så jeg har spillet klaver siden jeg var 2 år gammel. Og så var det egentlig først her på Viborg Katedralskole, hvor jeg lærte noget om toner og noder og sådan noget. Seklum en favilla, testa David Sebilla. Bjørn er en bjørn. I må gerne synge med. Bjørn er en bjørn. Og så skal I vinke. Han vil gerne vinke til alle børn. For bjørnen... Martin, du skal vinke. Er det for svært at forstå? Bjørn er en bjørn. En bjørn! Altså, så det vil sige, hvis ikke det var for VK, så var du måske ikke blevet til den, som du var i dag? Nej, det var jeg helt sikkert. Og heller ikke Bjørn? Nej, slet ikke. Kan du sige det ind i kameraet? Ja, så hvis ikke det havde været for Viborg Katedralskole, så var jeg slet ikke blevet til den, jeg er i dag. Og det var Bjørn heller ikke. Ligesom Martin, han siger, jeg ved altså, ham Martin der, jeg synes jeg ved ikke, hvad han bliver til. Altså, jeg ved ikke simpelthen ikke, hvad. Men okay, altså, vi er jo alle sammen forskellige. Er det ikke rigtigt, Bjørn? Jo, det er fuldstændig rigtigt. Det går ikke, det her, drenge. Hvad? Jeg har brugt halvdelen af vores spørgsmål på en bamse. Prøv lige at høre, det er ikke nogen bamse. Ja. Altså, undskyld. Ja. Kan du ikke se, det er en bjørn? Går det for stærkt, det her? En bamse. For mig lige... Skal jeg være helt ærlig? Ja, okay. Helt ærlig. Ja. Det ligner en hund. Hund? Okay, nu stopper Det er vi. en bjørn. Okay. Så det er ikke en hund, Vi tager en lille pause. Altså, I har inviteret mig herind, Ja. og så sidder I og siger, at du sidder og siger, at Bjørn ikke er en bjørn. Drenge. Det gør du ikke, vel Martin? Er det her, hvor hun lander det skal ende? Ja. Vi står og snakker til en bjørn. Nej. Bjørnen. Martin, nu tager du lige en slapper. Okay? Træk lige vejret. Undskyld, Sigurd. Jamen, jeg synes overhovedet ikke, det var det her, du aftalte. Nej, det er rigtigt. Det undskylder vi. For nu af, så går vi af, hvad der står på papiret. Nej.
Ja, vi holder os til papirerne. Ja, gør det. Ja. Nej, undskyld. Sigurd, 2 sekunder. Hold den lige der. 2 sekunder. Ja, selvfølgelig. Det er Helge, der ringer til mig. Er det Helge? Ja, undskyld, den er nødt til at tage. Det er rektoren. Jeg er nødt til at tage. Ja, undskyld. Ja. Hej Helge. Ja, vi er på skolen lige nu. Ja. Nå, men vi er bare i gang med at lave, hvor hun lander med Sigurd. Nå. Okay, jo, vi kommer. Jeg er helt klar. Nej, jo, vi skal nok komme. Jamen, det er ikke noget vigtigt, nej. Jo, vi kommer. Okay, vi ses lige om lidt. Okay, ja, hej. Undskyld, det er rektoren, han har lige brug for vores hjælp. Det brænder op på kontoret. Brænder det? Nej, bare rolig. Han sagde, at de har fået styr på det. De mangler bare lidt noget hjælp til at bære nogle ting ud. Så, okay. Martin, kan du bare lige blive her? Okay, de spurgte efter os 3. Vi kommer tilbage lige om lidt. Okay. Vi undskylder meget. Vi er tilbage lige om lidt, Martin. Det er ikke noget seriøst. Vi kommer tilbage lige om lidt. Var det virkelig Helge, der ringede? Var det Helge? Ja, det var det. Okay. Ja, en hils Helge. Ja, det skal vi. Ja, det er godt. Martin, opfør dig ordentligt. Kan I ikke lige spørge ham der Helge, om nogle af mine karakterer kan blive, de gamle karakterer kan blive lavet lidt om? Jo, ja, det gør vi. Okay. Så er det bare dig med Bamsen, hva'? Bamsen? Mm. Sagde du Bamsen? Det gør. Du skal ikke sige Bamse om min bjørn. Sigurd, Ja, det er en bamse. det er det da ikke. Prøv at høre. Jeg har siddet nu i 25 år og sunget Bjørnen, bjørn er en bjørn. Så kan du da ikke i fuld alvor sige, at det er en bamse? Sigurd, hvis det ligner noget, så er en hund. Ej, det bliver værre at være det her. Siger du, det er en hund? Ja, Sigurd. Det gør jeg. Det kan godt være, at du har snydt alle de andre, men... Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså, jeg tror, jeg bliver nødt til at trække dig i slipset, så. Er vi så enige om, at bjørn er en bjørn? Nej, Sigurd, det er vi godt nok ikke. Jeg synes, det her, det er overhovedet ikke det er slet ikke det, jeg er blevet inviteret til. Jeg er blevet inviteret til en hyggelig snak og en seriøs snak omkring alt det her med Viborg Katedralskole. Og så sidder du bare der og siger, at bjørn ikke er en bjørn. Men, hvad skal jeg sige? Skal jeg sige, det er en bjørn? Ja, det synes jeg, der vil være passende. Undskyld, men det er en bamse, og det ligner en hund. Hov! Ej, det må du så om undskyld. Det er der sgu ikke noget at gøre ved. Nå, men ha' det nu godt, du. Ikke? Ja. Ej, virkelig undskyld. Jeg var lige... Hej. Martin, hvor er Sigurd? Ja, han tog bamsen, ikke? Hvorfor helvede? Martin, har du tisset i bukserne? Hvad tror I? Du tissede i bukserne, og så gik Sigurd. Og bjørnen? Hvor er bjørnen? Hvad tror I, der er sket? Hvor er Sigurd? Hvor er Sigurd? Hvor er bjørnen? Hvad har du sagt til? Ej, det var godt, I kom igen. Hej med jer. Hej. Hvad så? Ej, I var hyggelige. Okay, jo. Ja, hvad for noget? Du var lige ved at blive bange. Nå, nej, det skal I sørge ikke blive. Nej. Okay. Alt er godt. Martin, Helt ærligt, Martin. havde du uheld, Martin? Ja, der var et uheld i hvert fald. Det var der. Martin, jeg tror, synes du, vi skal stoppe. Hvad er der sket? Jamen, han er jo siddet på sig. Hvad er der med Sigurd? Hvad? Helt seriøst, hvad tror I, der er sket? Du har haft... Prøv at gætte. Martin, det er fint. Folk har uheld en gang imellem. Det er helt fint. Synes du, vi skal... Hvad? Noget du prøver at sige? Så ind i episoden. Totalt useriøst, det her. Undskyld, Prøv at høre, drenge, det er simpelthen totalt... Altså, Ja, undskyld, han plejer aldrig at være sådan her. Bjørn, du må virkelig undskylde. Jeg er bange for, at vi er nødt til at stoppe det her, på grund af, tydeligvis, så gider Martin ikke at kooperere med os. jeg synes, I tre har gjort det. Altså, jer tre, I har gjort det virkelig, virkelig godt. Så til jer vil jeg bare sige, her er vi igen. Sæt dig ned, min ven, for det var Sigurds bjørnetime. Tak for det. Så have det godt. Det var en fornøjelse at være med. Tak til Det er os, der dig, takker. Og tak til Tak fordi dig. du var med. Tak for, at du Tak til dig. Det har været dejligt. Hvad fanden var det, der skete? Jeg ved ikke. Victor, du bliver nødt til at runde af episoden af. Undskyld. Ja, det er rigtigt. Sigurd, han er gået. Ja. Tak alle sammen for, at I var med og så. Vi håbede virkelig på, at vi kunne have fået noget mere ud af det, men
det var simpelthen, hvad det blev til den her gang. I må glæde jer til næste gang. Julen er hjerternes fest. Tak.